Jordan ved grænsen til Syrien. I dette ørkenområde har over 130.000 mennesker søgt tilflugt i Zaatari-lejren fra bombardementerne og borgerkrigen i Syrien. DFUNK, Dansk Flygtningehjælps unge netværk, har fået tilladelse af det jordanske indrigsministerie til at besøge den bevogtede lejr. Jeg er lige nu på vej til lejren for at finde ud af, hvilket liv de ca. 50.000 børn, som bor i lejren, har. Den blodige konflikt i Syrien har i alt fordrevet over 1 million syriske børn til andre nabolande. I visse tilfælde er de flygtet på egen hånd. Mange børn er traumatiseret, fordi de har oplevet voldsomme ting, mistet nære pårørende og oplevet krigen helt på tæt hold. Børnene bor under kummerlige forhold i lejren, i telt eller skurvogn, uden mulighed for at kunne opretholde en normal hverdag. I 2011 brød krigen ud i Syrien, efter nogle unge drenge demonstrerede mod præsident Bashar al-Assad. Siden har de voldelige sammenstød mellem oprørsstyrkerne og regimet eskaleret og dræbt over 140.000 mennesker. Ifølge FN er mindst 11.000 af dem børn. Siden er mange flygtet ud af landet, fordi det er for farligt at blive i Syrien. مرة إجى علينا فاتوا الأمر مرتين، مرة فاتوا على بيتنا كان يعني واعي كثير يعني خاف مسكين يجي يتخبى ورا ظهري وخاف منهم كثير. أما أخوه الصغير عادي أما هو كثير تأثر. طيب هاي اللي طلعت له براسه تحكي لنا عليها إنه شو سببها؟ يعني أكثر شيء يعني بعتقد إنه من سبب الخوف. ابني كثير خويف. خاف من شغلة القصف أثرت عليه ورد هون بيخاف من الكلاب. For flygtningebørnene i lejren kan det være svært at opretholde en normal hverdag og tænke på andre ting end Syrien og krigen kun 20 kilometer fra lejren. I de 3 år krigen i Syrien har varet, har langt de fleste syriske flygtningebørn været ude af stand til at gå i skole, og det ser ret bekymrende ud, hvis krigen fortsætter. Kun 1/3 af de 30.000 børn i skolealderen, som bor i lejren, er registreret på en skole. De befinder sig i en usikker situation, og borgerkrigen truer med at ødelægge deres fremtid. De fleste flygtningebørn drømmer om at vende hjem og savner familiemedlemmer og legekammerater. De keder sig i hverdagen, og i en lejr med ikke ret meget andet end ørkensand og nogle få gynger, og med op til 3 kilometers afstand til den nærmeste skole, efterlades børnene oftest til sig selv og deres egne tanker. Uden støtte og forhåbning om en lysere fremtid, kan det være svært for de syriske flygtningebørn at glemme lyden af missiler og bomber.